Vi sidder helt tæt på 300 af Danmarks dygtigste unge. Alle jer, der sidder her rundt i dag, I er jo alle sammen vindere allerede. Fordi I er allerede blevet valgt som de bedste på jeres skoler, skolens bedste tømmerlærling eller skolens bedste VVS'er, I er gået videre fra regionsmesterskaberne. Så tænk på jer selv som vindere, når konkurrencerne går i gang. Og jeg er ikke i tvivl om, at nogle af jer, der sidder her, vil gå videre til World Skills, og I skal ikke være i tvivl, vi forventer rigtig meget af jer. Det er lige om lidt, I skal vise, hvad I kan, og jeg har fået lov til at se på nogle af de første konkurrencer. Jeg prøver at lade være at gå i vejen. Jeg glæder mig meget til det. Kære alle sammen, held og lykke til hver og en af jer. God kamp i DM i Skills. I skal lave de 8 stykker smørbrød, 4 traditionelle og 4 nytænkende. Er I klar over, hvad opgaven den går ud på? Der er ikke nogen, der er i tvivl. Og så vil jeg ønske alle sammen rigtig held og lykke med opgaven, både nu og de næste par dage. Værsgo at gå i gang. Carsten, I plejer at lave en pålægskage, men hvorfor laver I ikke det i år? Fordi vi har skiftet lidt ud. Vi har jo en komité, som arbejder lidt med, hvilke discipliner, der skal laves til den her konkurrence. Og da det jo har dansk smørbrød ligesom har fået en renaissance, så er vi blevet enige om, at det kunne være spændende at se, hvad de unge mennesker kunne præstere. Og også fordi vi synes måske, vi skulle forny os lidt og vise noget andet. Og der er helt sikkert en masse mennesker, der kommer forbi her de 3 dage, som vil kunne forholde sig til dansk smørbrød. Så det er sådan set årsagen til det. Og slagterne er normalt tidligt op for at pynte disken til, når I åbner. Og slagterlærlingene her på Skils, de er tidligt op for at pynte disken op, så det ser pænt ud, når de første gæster kommer. Ja, nu kommer der så til at stå noget smørbrød, som folk kan kigge på, når de går rundt, og inden de så går i gang med de næste discipliner. Så der kommer lidt dansk smørbrød, og der er jo, jeg er helt sikker på, i forhold til de her pålægskoner, mænd, der vil også komme en masse diskussion om, hvad man synes, der er rigtig pænt, og hvad man kunne tænke sig. Der er sikkert nogen, der måske fik lyst til at smage, men det kan nok ikke lade sig gøre. Men de synes, det er et spændende emne, vi har fundet frem her, og som sagt er det jo op i tiden. Sandra, hvor arbejder du hen? I Føtex i Haderslev. Hvilke tanker har du gjort, da du skulle til at planlægge at lave smørbrød? Jamen altså, de traditionelle har jeg jo lavet, som man plejer at lave dem hjemme i butikken. Måske bare med lidt mere pynt og lidt mere dekorative. Og så de utraditionelle, der har jeg valgt noget, som man ikke som sådan finder i butikkerne, eller kan købe ved smørbrødsjomfruer og sådan nogle ting. Hvad tema har du haft? Jeg har ikke kørt noget bestemt tema. Altså, jeg er meget over i det sønderjyske, fordi jeg kommer dernede fra. Mikkel, hvor arbejder du henne? Jeg arbejder ved Gamle Amtsslagteren i Struer. Hvilke tanker har du gjort, da du skulle lave smørbrød? Ja, nu laver jeg jo ikke så meget smørbrød til daglig, så det har været en stor udfordring at finde på noget nyt noget. Men prøv at gå ind og kigge og lidt rum omkring, og så tag det gode traditionelle, man godt selv kan lide. Henry, 10 unge, dygtige mennesker, nummer 1 og 2 fra 5 skoler, de skal nu dyste på Skils. Hvad er proceduren, fra de kommer? Jamen, proceduren er jo for de her 10 dygtige detailslagter, som starter her torsdag morgen, det er, at de får besked på at lave et 8 styk smørbrød hver. Og de bliver så sat til beskuelse, og derefter så bliver det bedømt. Efterfølgende får de en halv gris hver, som så skal parteres, og skal, hvor de skal bruge forinden og midterstykket, og så gemmer de skinken til senere brug fredag. Det er starten. Og derefter så skal de lave en rullepølse, de skal lave en sylte, og så skal de lave convenience til disken. Hvad er convenience? Convenience, det er mad, der kan tilberedes let, og uden at man skal have fingeren i det. Altså, det er simpelthen mad, man kan gå hen og hjem putte i ovnen. Så det er tilberedelse på relativt kort tid, men
convenience kan vare fra 10 minutter til 3 timer, men essensen i convenience er, at man ikke har fingrene i det selv. Forbrugeren ikke selv skal hjem og svine køkkenet til. Så får de også en okseklump, og de får noget lam. Ja, fredag morgen, så får de udleveret deres skinke, som de har gemt, og så får de en okseklump og en tyndstegsfilet, og så får de en lækker lammekølle. Vi har nogle flotte danske marsklam, som de får lov til at skære i, og for nogens vedkommende er det måske første gang, at de får lov til at skære i så lækre nogle ting. Så får de en kuvert? Så får de en kuvert med jokeren. Og jokeren, den er kun kendt af konkurrencekomiteen, og i dag den her gang har jokeren været en kylling, som de skulle arbejde med, hvor de skulle lave blandt andet noget tarteletfyld, og skulle lave 4 tarteletter hver, som de skulle præstere. Så skulle de derudover få noget spændende ud af deres kylling, så der er blandt andet lavet kyllingesuppe, og der er blevet lavet lækker kyllingesteg og så videre. Dommeren var rigtig meget, bliver rigtig meget mætte af det her. Og den sidste dag, så skal de lave en scoremiddag. De har fået 500 kroner. De har fået 500 kroner hver, og der skal de aflevere bong. Og det er ikke sådan, at hvis de går hjem, så siger man derhjemme, vi giver det. Det er ikke til, at de skal bruge pengene, og de må ikke bruge flere end de 500 kroner. Og er der 50 kroner tilbage, så får vi 50 kroner tilbage. Der bliver holdt regnskab. De skal aflevere bongerne, og de skal ikke købe for dyr rødvin, fordi så er der ikke til dessert. Nej. Altså, de er simpelthen nødt til at holde hus med den her 500 kroner sæde. Scoremenuen til 2 personer, der er de 500 kroner, og det er både til is, og det er til hovedret, og det er til forret. Og det, de bruger i hovedretten, det køber de i deres egen disk herude. Hvad ender det her med? Det ender med, at vi får en Danmarksmester, og vi får en nummer 2, og vi får en nummer 3. Og der er meget flotte præmier til hver. Vores første præmie, det er 20.000 kroner i hånden, plus selvfølgelig æren. Og bare det, at de har været med, er i sig selv et cadeau til danske slagterlærlinge i Danmark? Altså, de 10, der står her, det er Danmarks 10 dygtigste og modigste detailslagter her i 2014. Og det er et kæmpe cadeau at være med til sådan et mesterskab som det her. Fordi de er jo blevet sige igennem og blevet prøvet af og har været til skolemesterskaber osv. Så det er godt gået bare det at være her. Hvor får man uddannelsen? Uddannelsen til detailslagter, den får man på de 5 skoler i Danmark, som har uddannelsen. Og det er Roskilde, og det er Holstebro, og det er Aalborg, det er Aarhus og Vejle. Jamen, så er vi jo klar til at gå i gang med resten af dagens discipliner. Vi har fået en halv ølspasse ud på bordene, så skal vi i gang med at skære den op. Vi skal huske, at skinken skal gemmes til i morgen til pyntning af den disk. Vi skal lave convenience disk. Vi skal i gang med at lave sylte, forberedet til rullepølse. Vi skal lave flæskesteg sandwich og bøf sandwich. Klokken er nu lige knap 5 minutter over 10:30. Så værsgo at gå i gang og rigtig god arbejdslyst. Sandra, hvad skal du lave ud af din halve gris? Jamen altså, i dag der skal vi jo kun foran og midterstykke. Og det er til convenience og takeaway box, som vi skal lave. Så det er lidt forskelligt. Koteletter med skaft på fyldte grøntsager og sådan nogle forskellige ting.
Mikkel, hvad skal du lave ud af den halve gris, du har fået? Jeg skal lave noget convenience i dag, og i morgen der skal jeg lave noget detailopskæring. Og nu er jeg ved at lave rullepølsen, som ja, der skal stå klar til i morgen. Sandra, hvad skal du lave ud af jokeren? Jamen, jeg skal lave noget suppe med nogle kartofler og lidt forårsløg og lidt broccoli, eller hvad hedder det? Broccoli, jo. Og så er jeg ved at koge en høn, så jeg kan lave høns i asparges. Ja, og så er jeg ved at lave noget forsøg på noget dessert. Mikkel, hvad skal du lave ud af jokeren? Jeg skal lave nogle tarteletter, 4 tarteletter, på en lidt nytænkende måde, med noget friteret asparges og noget i. Og så skal jeg lave en thai-sup af hønsefond, også på en lidt nytænkende måde. God stærk en. Ja. Og er der mere tilbage af hønen? Ja, det kommer der i. Der kommer nogle frityrestegte lår i og noget, og så det er faktisk det. Og der er nudler i. Christian, 10 elever fra hele landet dyster om at blive Danmarks bedste. Hvad er der gået forud? Jamen, inden da, så har vi jo holdt nogle lokale mesterskaber, hvor vi er på Sjælland. Vi har jo sådan et Sjælland og Bornholm og Øernes mesterskab, som vi går rigtig meget op i, fordi det dækker jo et enormt stort område, og vi har rigtig mange elever i den omegn på Sjælland og Fyn og Bornholm også. Så det at komme med til Sjællands mesterskab over os også, det ruster mig rigtig godt til at komme herover og konkurrere på de jyske baner. Og det, du taler om, det er slagteriskolen i Roskilde? Det er slagteriskolen i Roskilde, ja. Det er der, vi kører til svinde på, hvis de er butikslagter eller slagter i det hele taget. Hvor meget har de så trænet forud for skills? Jamen, jeg håber, de har trænet rigtig meget de år, eller det er jo lidt hemmeligt for os, fordi vi blander os ikke i, hvad de gør. Vi må ikke hjælpe dem og guide dem. Vi må selvfølgelig godt guide dem og støtte dem, men vi må ikke gå ind og træne dem. Så det, de træner, det er derhjemme i butikkerne. Eller mange af dem, de har haft konsulenter på udefra, og så har de jo mødtes i de der brancheorganisationer, der er. Vores elever har været med i Danske Slagtermesters Landsforening. De har sat en kok på og trænet dem en weekend, så de er så godt rystet til den her konkurrence som overhovedet muligt. Men vi opdagede i går, at det var mennesker, der var her, og ikke robotter. Der var en af pigerne fra Roskilde, som fik et blackout. Hvad skete der?
Jamen, der er rigtig mange mennesker her. Det skal man bare lige være klar på, når man stiller sig ind. Det kan godt være, at man er vant til kunderne derhjemme. Dem kender man i forvejen. Men her i går, der kom 13.500 folkeskoleelever igennem. Og de står og kigger på dig. Og det var bare ind til klokken 2, tror jeg, tallene var. Og så i dag, der ved vi, der kommer omkring 20.000. Så jo, hun har presset i bund. Der var virkelig noget. Og så blev der varmt, enormt varmt herinde. Som der måske, vi havde ikke forestillet os, at det blev så varmt. Vi havde regnet med, at du kunne komme noget. Og havde ikke drukket. Ikke nok vand i hvert fald. Så. Hvad er uddannelse? Hvordan bliver man detailslagter? Jamen, der er flere måder, man kan gøre det på. Man kan prøve at gå ned og spørge sin lokale slagtermester, om han kunne tænke sig at få en i lærer dernede. Og så, hvis det er det, man bliver enige om, så kan man sådan set starte, når man nu står der alligevel. Eller også kan man vente til den første, eller hvad man nu træffer af aftale. Så klarer man den derfra, så ringer han til skolen og får nogle uddannelsespapirer ud. Og hvis man ikke lige har en slagter i nærheden, men sådan synes, man har lyst til at gå ind til, eller ikke kender godt nok, så ringer man til Slagteriskolen i Roskilde og får fat i en af vores studievejledere eller en af vores praktikpladskonsulenter. Og så får vi meldt folk ind på skolen, og så derfra der hjælper vi dem rigtig godt videre med et elevforløb et eller andet sted. Altså vi har jo kontakter, jeg tror vi har omkring 600 butikker til vores skole, der er tilknyttet der, så der er temmelig mange muligheder. Hvad med løn under uddannelsen? Jamen, der er løn under hele uddannelsen. Hvis du starter på skolen direkte uden at have en læreplads, så er det den SU-berettiget. Men lige det øjeblik, du træder i et lærerforhold, om du gør det den dag, du står ude som slagtermester, eller du gør det efter den skoleophold, så får du løn her. I er fem lærere, der går fra de fem skoler her og kigger. Hvordan er niveauet? Hvordan kan det være, at det er bedre fra alle de andre skoler end fra din skole? Jamen, jeg går ud fra, at det er min skyld. Niveauet er utrolig højt. Ja, det er det. Endnu en gang, så ser vi jo, at der bliver bare nyheder. Selvom jeg har været med i så mange år nu, så ser jeg nyheder. Jeg har mit kamera med hvert år. Der er bare noget at hente hver evig eneste gang. Og der er nogle niveauer, hvor det bliver ved med at arbejde opad. Dem, der har været med tidligere, de er jo ude i butikkerne nu og er med til at guide de nye elever, der er. Og så bliver det jo på den måde en tak bedre hver evig eneste gang. Carsten, eleverne, de 10 elever, de er jeres bedste venner. De har rost jer simpelthen, fordi I har gået sådan, og ikke, de har ikke følt sig, at de har været under pres af jer. Jamen det synes jeg jo, det tager jeg til mig som en stor cadeau til vores måde at være på. Fordi vi er jo ikke ude på, det her er jo en konkurrence. Det er ikke en svindeprøve, det er en konkurrence, hvor de skal vise, hvor dygtige de er. Og vi har jo ikke nogen interesse i på nogen måde at rende rundt og gøre dem mere nervøse, end de er i forvejen. Så det vil jeg da have lov at takke for, at man har følt sig godt tilpas. Det er da rart. Så har I jo gået der og lagt mærke til nogle ting, som de slet ikke har tænkt på. Det har været, byt med det. Men der er mange ting, der trækker ned, og nogen, der trækker op. Hvad lægger I mest vægt på? Vi lægger meget mere vægt på udnyttelse af råvarer. Det er jo økonomi i det her fag, ligesom i så mange andre fag. Man skal jo kunne generere noget arbejdskraft ud i noget fortjeneste. Og det er klart, at hvis man har meget stort svind, misbrug af råvarer, så bliver fortjenesten jo også det mindre. Så kigger vi på kreativitet og nytænkning. Vi kigger på deres måde at arbejde på, om de holder orden, om der er sådan en god rytme i deres arbejdsgang. Det er nogle af de ting, vi kigger på. Så kigger vi jo på de dele, hvor at vi skal smage på mad. Så kigger vi jo selvfølgelig på, om det smager til, om det smager ordentligt, om de kombinationer, de kommer med, smager godt, står sammen, vinvalg og alt sådan nogle ting. Vi har jo en 5-6 forskellige kriterier inden for hver disciplin, som vi bedømmer på, og jeg vil jo have lov at sige, at det har været enormt svært det her, for de er jo dygtige. Vi vidste faktisk ikke, før vi sad op til frokost, hvem der blev nummer 1, 2 og 3, og vi havde netop i år lavet vejr med hen ad vejen og tælle sammen, så vi ikke blev præget af, at vi måske vidste, at vedkommende kunne det. Så det var faktisk først her lidt over 1, vi fandt ud af, hvem der blev nummer 1, 2 og 3. Vi havde selvfølgelig en fornemmelse, for det kunne vi jo se igennem de her tre dage, hvem der var rigtig gode, ikke?
Nu har I gået sådan og holdt øje med, hvor rent de holder omkring sig med råvarer og dekorationer osv. Er der en, som kunne have været, hvis vedkommende har haft fuldstændig clean omkring sig, gjort rent osv., været røget højere op, som har udnyttet råvarerne godt? Det tror jeg ikke. Jeg tror ikke, der var blevet byttet om på placeringerne, hvis det er det, du spørger om, på grund af det. Det tror jeg ikke, der var. Eller det ved jeg, det var ikke det. Fordi det er trods, selvfølgelig er det jo en del af det, men det er jo ikke en af de der delkarakterer, der vægter rigtig højt. Vel? Altså det er mere akkuratesse, nytænkning, økonomi, udnyttelse af råvarer og sådan nogle ting. Det er jo noget af det, der tæller i hverdagen. Og så er det jo selvfølgelig også nogle andre betingelser, de arbejder under her. Ikke? Det er sådan lidt snævere vilkår, det er lidt andre. Der er ikke så meget plads, som de måske har til hverdag. Så det kan godt hurtigt komme til at se griset og lidt nusset ud. Men der er jo altid nogen, og uden at forklejne mit eget køn, drengene, det går sådan lidt mere på bedste biskup. Det er normalt. Og alligevel bliver det en dreng, der vandt. Ja, men der er jo heldigvis nogen også, som kan det der og vil det der, ikke? Og Rune, som vandt, ja, det var jo en fornøjelse. Han var dygtig. Hvor mange point skiller Rune fra nummer 4? Åh, det kan jeg sørme ikke lige huske. Men er det sådan, der er meget stor forskel? Nej, der er, altså jeg kan huske, at der er fra Rune og fra nummer 3 op til Rune, der er cirka 100 point. Og cirka 50 fra 2'eren til 1'eren. Det er jo ikke meget, når man tænker på, at det er 100 point, ja. Eller 1100 point. Det er 1100 point, og jeg mener, at Rune fik lige godt 900 point. Så det har været tæt, og det var som jeg sagde dernede, at det har været enormt svært, fordi de har været meget tætte. Der er selvfølgelig også nogen, hvor man tidligt i forløbet kunne se, at de vil ikke vinde. Men altså, sådan, det kan jo heller ikke være anderledes, så der er nogen, der ikke er lige så dygtige, men de er alle sammen dygtige her. 10 dygtige unge mennesker, som vil noget. Hvad vil du anbefale, at de gør, når de er færdige med deres uddannelse? Først og fremmest bliver ved med at uddanne sig. Fordi man kan jo sige, at de her 4 år, man bruger på at blive uddannet detailslagter, enten med speciale delikatesse eller butik, det er jo sådan kun en lille start af en uddannelse, fordi når de er færdige, så fanger jo bordet, så skal de ud og være svende, og de skal forhåbentlig have en ordentlig løn. Men så kan man jo ikke sige, at jeg er lærling, det går lidt og alt det her. Det går ikke mere. Så uddannelse, uddannelse, uddannelse er det, der kommer. Og der er jo mange af dem, som er knagende dygtige allerede, men jeg er helt sikker på, at de kunne blive endnu dygtigere. Og man havde måske lov at håbe på, at nogle af dem kunne få så meget lyst og er så dygtige og så meget initiativ, at de ville starte deres egen butik, lille virksomhed, hvor vi arbejder med mad. Sandra, så kan du trække vejret og slippe sommerfuglene løs. Ja, det er rigtig dejligt. Hvordan synes du, det er gået? Jeg er egentlig godt tilfreds. Jeg har gjort, hvad jeg kunne, og så kan jeg ikke gøre mere. Jo. Og dommerne, de har gået sådan småpluder med jer og været søde og rare over for jer? Ja, de er ikke så skræmmende, som de først virker til. Det er de ikke. Men det har været en super fed oplevelse. Hvad er det, der gør slagteruddannelsen så spændende? Jamen, det er jo det med, at du har med råvarerne at gøre, og du får lov til at afprøve en masse ting i forhold til madlavning og nytænkning. Og så bare det at stå og skære i kødet og kan stå og hygge sig med det, det synes jeg er fedt. Har det været stressende, at der har været 30.000 mennesker, der er kommet og forbi her? Ja, det har det, fordi næsten alle, der kommer forbi, har lige et enkelt spørgsmål, og vi kører på tid herinde, så det er sådan lidt, man skal lige have tid til det hele. Men I ved det jo, fordi det er jo det, der sker også i forretningen, men der kender I så fru Larsen, der kommer. Og Sandra, hvad skal vi have spist på lørdag? Ja, det er rigtigt. Men her der skal du også give dig tid til at forklare de specialudskæringer, der ligger i din disk, og hvad du er i gang med at lave, og hvordan tilberedningsmetoden er på det hele. Selvom du ikke bliver nummer 1, 2 eller 3, så er du i hvert fald blandt Danmarks bedste slagterlærlinge. Ja, det er rigtigt. Og tillykke med det. Jo, tak. Hvordan er det? Er du nu ved at slippe sommerfuglene ud af maven? Jeg synes faktisk ikke, det er værd så meget den her gang. Man har ligesom været vant til det. Man har øvet sig rigtig godt, så det er helt lækkert høje ben. Hvor meget har du øvet dig op til Skills 2014?
de 2 uger op til. Vi har lukket i butikken, så der var god tid til at gå og hygge sig med det og stege frikadeller om natten. Hvad spurgte dommerne dig om, da det var, at du var deroppe og præsenterede i skormiddag? De spurgte om, hvad vin det var og hvad jeg havde lavet. Og selvfølgelig, om det var nemt at lave. Og, ja. Og hvad bestod den af? Den bestod af kammuslinger, der var dampet i hvid. Nej, blommuslinger, der var dampet i hvidvin. Og der er så opbagt med fløde, så der har en lækker suppe dertil. Så var der også burko med kartoffel og knoldselleri, mos til og en gulerodsflan. Og til dessert, der var en sødmælkspanna cotta med blåbærsovs til, og det hele er økologisk råvarer. Hvordan har det været at have 3 dommere gående og kigge over skuldrene i 3 dage? Det var rigtig spændende. Så er vi også nærmest klar til sin svendeprøve nu. Nu kan man klare presset, så det var rigtig, rigtig fedt. Mikkel, hvad spændende er der ved slagterfaget? Jeg synes, slagterfaget er rigtig spændende, på grund af, at vi får lov til at bruge vores hænder. Vi går op dem hele dag, og vi er rigtig kreative. Og så også komme ud og snakke blandt kunderne. Det er det, jeg tænder mig ved det. Detailslagter. Danmarksmester inden for detailslagter 2014 er Rune Havgaard. For 4. gang har der været skills. Og de 2 første år, der var det Odense, 3. år, der var det Aarhus, og 4. år, der er det her i Aalborg. Og det er fantastiske forhold, vi har haft her. Det hele startede i 50'erne, hvor der var skiltskonkurrencer, håndværkerkonkurrencer i Spanien. Og i 1998, der var der 5 mennesker, der tog til verdensmesterskab i skilts. Og kiggede lidt på det, og så startede det altså skilts i 2000. Og det blev en succes, større og større succes, større og større interesse for det, og det går ud på, at håndværkslærlinge, de dyster i lokalområderne, og så dyster de så endelig på skilts, og det gør de. I år er der 37 håndværksfag, der har dystet om at blive Danmarks bedste. Helt fantastisk.